Hej og hjertelig velkommen til en juleudgave af Mr. Scandis indkøbsshow. Mr. Scandi har tilsyneladende gjort sig rigtig umage i dag. Men det er ikke kun ham, men hele teamet, der er fuld af skandinavisk juleglæde. Kom til Skandinavien, hvor vi skynder os afsted. Julesang, juleklang, her er julefest. Scandi, han slår døren op, velkommen hver en gæst. Vi ses